Hej og velkommen til min video. For en par dage siden havde jeg postet på en af mine Hækle Facebook-grupper, at de nye nøgle garn, som ligger i Netto, kan bruges til en teknik, der hedder color pooling. Color pooling er egentlig bare den engelske ord, hvor det siger, at vi planlægger, hvor de forskellige farver i vores garn kommer til at ligge i vores projekt. Så det hele her, som du siger her, det er en mønstre lavet på et enkelt garn her, der skifter farver. Så det er sådan en farveskift af akrylgarn. Som du kan se, den skifter blå, hvid, blå, hvid, blå, hvid, lyserød, lille, lyserød. Og så kommer den tilbage i hvid, blå, hvid, og lyserød, lille, lyserød. Og det er nemlig også vigtigt, at de farver kommer tilbage i den samme rækkefølge. Det er nemlig det, der giver, at vi kan bruge det til at planlægge vores projekt. Fordi ellers kan vi ikke sige, okay, vi skal have så mange masker til at få de forskellige farver til at komme tilbage igen. Det er også vigtigt, at de farver, der kommer tilbage i nøglen, har den samme størrelse. For eksempel, at alle lyserød, der kommer efter lilla, har den samme længde. Og hver eneste hvid, der kommer før en blå, har den samme længde. Hvis din garn gør det, så kan du bruge den til plant color pooling. Så jeg bruger bare den her nøgle fra Netto til at vise jer, hvordan det fungerer. Men I kan bruge hver eneste garn, I gerne vil. Det kan være bomuldsgarn, det kan være akrylgarn. Det er helt op til jer. Først lad os lige se, hvilken størrelse nålen vi skal bruge, og det er en 3,5 til en 4,5. Så vi har faktisk de her tre hæklenåle. Det er 3,5, 4 og 4,5. Og så skal vi lige prøve at se, hvilken af dem fungerer til at få det her rigtige antal af masker ud. Hvad vi gør først, lad os bare prøve på den mindste. Bare for at se, hvad der sker. Så vi prøver at finde, hvor mange masker de forskellige farver skal have. Så lad os bare lave en lang kæde og hækle tilbage på den, og se, hvor mange masker vi får. Når man laver plant color pooling, skal man være meget tålmodig, fordi hvis det ikke præcis passer, at den nye garn, der ligger på din nøgle, hvis den ikke er den nye farver, så vil det ikke se så flot og skært ud. For eksempel, du kan se her, at jeg har lidt hvid, der kommer igennem det blå. Det betyder, at jeg ikke var præcis nok med mine farver. Der er også nogle andre steder her, hvor det er sket med blå og hvid. Og jeg har dem også her med lidt lyserød, der kommer, lille, der kommer igennem min lyserød. Så det er det, hvor vi skal være meget nøjagtige med, at vi bruger det rigtige farve. Det er også her, hvor lyserød kommer igennem lille. Så det er det, vi skal gøre. Så lad os starte med bare at lave en lang kæde over din farverækkefølge, så du kommer helt igennem din farve 2 gange. Selvfølgelig, hvis du gerne vil lave et større projekt, skal du lave dem større, men for at finde ud af, hvor mange masker vi skal bruge, lav først en 2 farvelængde kæde. Så jeg går nu igennem min blå, hvid, lyserød, lille og lyserød hvid 2 gange. Det her teknik er nemmest med farver, der skifter hurtigt. Så det vil sige, at der er ikke et langt stykke af garn med farveskift. For eksempel det her farveskift fra lilla til lyserød. Det er kun et lille stykke her. Hvis du har garn, hvor den farveskift er lidt længere, så er det lidt svært at se, hvor man skal lægge de forskellige farver hen.
og hvor mange masker man skal lave. Så det er bare en anbefaling, jeg kan give. Så jeg bruger en moss stitch til at lave det her. Og en moss stitch, det er den amerikanske terminologi. Jeg ved desværre ikke, hvad det hedder på dansk. Men det er simpelthen bare en luftmasker og en fastmasker. Så luftmasker, fastmasker, luftmasker, fastmasker, luftmasker og så videre. Så når vi kommer på den næste række, de fastmasker, de går ind i den der hul, de luftmasker laver. Så det er bare her, de der huller der. Hvor meget har jeg nu? Jeg starter med blå, men det var kun halv, så jeg har hvid, lyserød, lilla, lyserød, hvid, blå. Så det er den hvid, hvor jeg startede med. Så jeg skal lige hækle lidt videre. Nu har jeg hvid på nåden, og nu har jeg blå. Så det er her, vi starter. Så. Når man laver en moss stitch, så starter man på den fjerde masker fra nåden. Så det er 1, 2, 3, 4. Så det er der, vi skal starte med en fastmasker. Og så lige efter laver vi en luftmasker. Så det er vores første cluster i vores moss stitch. Så springer vi over en masker, og i den næste her laver vi også en fastmasker og en luftmasker. Og så fortsætter vi bare. Spring over, lave en fastmasker og en luftmasker. Og det gentager vi, indtil vi er kommet helt igennem vores farve. Alle farverne i din garn. Og det er helt normalt, hvis den kommer til at krølle lidt. Det giver ingenting. Det retter sig senere. Så har jeg egentlig ikke kigget, hvor det her ligger. Yes, så den ligger faktisk fint. Som man kan se her, efter min fastmasker, så kommer der en luftmasker, og så kommer fastmasker igen. I det bedste tilfælde ligger farveskift på den der fastmasker. Den første, altså den garn, der ligger på din, når du laver din fastmasker. Fordi så får vi nemlig, at det hele her er hvid. I den her tilfælde i hvert fald. Der kommer lysrød. Og så skal vi lige lave en hvid. Nu kan du se, at farveskift kommer til at ligge på min luftmasker. Det er ikke det bedste, men hvis vi lige kigger på bagsiden, så kan I se, at der stadigvæk begge to her er hvid. Så det vil faktisk være fint. Det er bare vigtigt, at den ligger, ikke ligger her midt på den her. Fordi så kommer vi til at se farveskift, og så får vi ikke sådan pænt detaljeret mønster. Så.
Så nu ligger min farveskift faktisk altså på den luftmasker, men jeg kan også se det her på bagsiden. Det er fordi farveskift skete på min fastmasker. Så hvad vi kan gøre, vi går bare lidt tilbage og laver dem lidt større. Så vi er lidt løse i vores hækkelfasthed. Ja, så skal vi gå lidt længere tilbage, tror jeg. Jeg får dem stadigvæk ikke til at fungere, så det kan være, at det her nålen har ikke den rigtige størrelse. Vi kan prøve med en anden en. Lad os prøve med den 4 mm. Så jeg går bare helt tilbage til min kæde. Så nu har jeg blå. Så 1, 2, 3, 4. Ja, det passer ikke 100%. Så blå igen. Så 1, 2, 3, 4. Kom nu. Ja, så det passer faktisk ikke med 4 med den her. Så jeg prøver en 4,5. Se hvordan det fungerer. Så det er den her. Se, nu kommer hvid på min hækkelnåde. Jeg tror, da jeg lavede den her, der hæklede jeg lidt mere stramt, så fik jeg faktisk 5 blå på min 4 mm nåde. Men fordi den første række, du laver, den bruger ikke så meget garn, som alle de andre rækker. Så det betyder faktisk, at jeg skulle hækle meget stramt for at få de her blå masker til at lave 5. Altså de blå farver til at lave 5 masker. Så lad os prøve, om det fungerer bedre nu med den her, hvis jeg laver 4 her. Og så ser vi, hvordan det kommer til at se ud senere. Ja, den er ikke godt. Hvad du kan bruge, hvad du vil gøre, når du sidder i sådan en situation, i stedet for at lave en fast masker, så kan du også lave en halvstangmasker. Så din garn går rundt i nålen, og så hækler du igennem alle 3. Sådan. Og så får vi faktisk brugt lidt mere garn. Og vi kommer nok til at lukke det her ud senere, når vi kommer tilbage.
Så nu har vi hvid. Så jeg får 3 i hvid. Ups. Så jeg får det samme problem her i lyserød, som du kan se. Der kommer den. Jeg havde hæklet meget mere løst her. En. 2. 3. 4. 1. 2. 3. Det passer perfekt, fordi vi havde også 3 herover. Så alle vores lyserød har 3. Og ligesom den her hvid, har den her hvid 3, så det er også nemt at huske. Så lad os lige se, om vi kan få 4 blå igen. Så jeg 2. 3. Ja, 4 er godt. Det ser godt ud. Okay, nu har vi vores antal, så vi har størrelse 4,5. Og vi har blå 4, hvid 3, lyserød 3, lilla 4, lyserød igen 3, så hvid også 3. Og så kommer de farver bare tilbage igen og igen. Så nu skal vi lige gå på nettet og teste det her tal ind i vores beregner. Og så kan vi vælge en mønster, vi gerne vil lave. Så ses om lidt. Så den her hjemmeside kan bruges til at finde ud af, hvor mange masker der er på hver række til at få en mønster. Som du kan se her nede i bunden, kan du indtaste de farver, du har i din garn, og hvor mange masker, de forskellige farver, du får med din nål og hæklet fasthed. Her kan du vælge, hvor mange masker per række du vil se, om det giver en mønster. Og her kan du vælge de forskellige slags masker, du bruger. Jeg bruger en moss stitch, og det er faktisk den der default setting, så den er fin. Og jeg hækler også frem og tilbage, back and forth, så det er også default, så den behøver vi ikke at røre ved. Men når man lige går herind og indtaster de forskellige farver, vi har. Så vi starter med en blå farve. Så den næste var hvid.
Her havde vi lyserød. Der fik vi en lilla. Jeg har en lille smule lyser, så I kan se, at det er lilla. Der. Der havde vi en lyserød igen. Og til sidst en hvid. Nu skal vi lige teste vores antal masker, så det er 4 på blå. 3 på hvid, 3 på lyserød, 4 på lilla, og så 3 og 3. Så nu kan vi lege med de antal masker, vi gerne vil have i vores rækker. Og det betyder så, hvis du sætter din mus herop i den der tekst nummerfelt, så kan du faktisk bruge din tastatur her, de lille piler, til at gå frem og tilbage. Så nu har jeg 37 masker, så 36 giver den her. Så vi skal bare vælge en, jeg godt kan lide. Og den er flot. Hvor mange har jeg nu? Jeg har allerede hæklet op til blå. Som du skal se, den starter her med blå. Og jeg hækler op til her. Så jeg håber egentlig på, at jeg kan finde en, der har mere firkanter. Men jeg tror ikke, at det findes i den her maskeantal. Nej. Så jeg tager bare den, der var tættest på, hvor mange jeg har nu. Så det er den der. Den der. Så det betyder, at på hver eneste række skal jeg have 29 masker. Så jeg har allerede hæklet de 4 blå. Nu skal jeg have 3 hvid og 2 lyserød, og den sidste, den skal være på den anden række. Så lad os lige gøre det. Så lav de 3 hvid. Tre lyserød, hvor den tredje er på den næste række. Så når du kommer på slutningen af din række med en mustache, så skal du færdiglave din mustache. Så det betyder, at du har din fastmasker og din luftmasker. Nu skal vi lave en luftmasker til. Det er vores ventemasker. Så nu drejer vi. Vi vender vores projekt. Og så lav den sidste mustache. Den skal være, hvis du lige kigger her, imellem de 2 lyserøde masker. Den skal være her i det der hul, vi har lavet. Så lige der. Godt. Og nu skal vi bare gentage vores antal masker. Så vi har lilla. Det er 4. Så ind i den der lille hul. Lige der. Så en fastmasker og en luftmasker. Så der står, at jeg skal have 4 lilla. Men som du kan se, hvis jeg nu laver en fjerde i det her fasthed, så kommer den til at se mere lyserød ud på bagsiden. Det er ikke, hvad vi skal have. Så det betyder, at jeg skal hækle lidt mere fast. Det er også, hvad jeg sagde. På den anden række, brug den lidt mere garn.
Det ser fint ud. Så nu har jeg 4. Så skulle det være 3 lyserød. Og så 3 hvid. Fire blå. Der kom jeg lige til et stykke igennem trådet. Der. Den var lidt løst, så lad mig lige se, om jeg får det rigtige antal. Nå, den var faktisk ikke løst nok. Så nu kan I se, at det passer ikke helt med 4. Det er også, hvad jeg sagde før, da jeg brugte den der 4 mm. Jeg kunne ikke få 4 til at passe, så jeg lavede 5, men det var for stramt. Synes jeg egentlig, når jeg kommer der. Så jeg giver dem lidt mere plads. Så jeg hækler lidt mere løs på blå. Og det skal jeg også gøre fremover i resten af projektet. Så ja, nu passer det. Nu har jeg hvid og 4 masker. Så nu kommer vi snart til den der blå, hvor vi har lavet et halvstangmasker. Så hvis jeg nu laver den sidste her, så kan du se, at der kommer et ret stort hul. Så hvad vi kan gøre i stedet for, vi laver den en lille smule strammer. At jeg går ind i den her, i stedet for den der kædemasker. Den der. Så 1, 2, 3. Nu har jeg hvid. Og hvis jeg lige kigger på min beregner ting på hjemmesiden, så kan jeg også se på den anden række. Kan du se her? Den har jeg lige lavet, den der lyserød. Så den næste er en hvid her. Så skal jeg lave 1, 2 hvide mere. Og det er her, hvor vi kommer til at se vores mønster på række 3. Fordi nu kan vi se, at den her blå, den flytter sig lidt hver gang. Så det er her, hvor vi finder ud af, om vi har gjort det rigtigt. Så den sidste, den kommer, du kan se, den har V-form. Den skal være til venstre af den her sidste V. Så lige der. Lav min moss stitch færdig. Hækker en til. Det er mine vendemasker. Og så fortsætter vi på den anden side. Så 1. Den gik en lille smule forkert. Og 2. Så nu har vi også 3 hvid. Og som jeg lige har vist, de blå, de flytter sig lidt. Så den skulle nu være her. Og vi kan også se, den næste jeg har på min hæklenåd, det er blå. Så det passer faktisk. Så nu er det bare fortsat med det her antal masker.
Nu sidder jeg fast. Nå, jeg hækler lidt videre. Og så viser jeg, hvordan det kommer til at se ud, når man har hæklet en 3-4 rækker mere. Så vi ses om lidt.
Sådan. Nu har jeg hæklet frem og tilbage få gange. Altså, jeg har nu min kædemasker, så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 rækker. Jeg starter nu på min 8. Men jeg kan allerede se den mønstre, der kommer frem. Hvis jeg lige vender dem den vej rundt, så er det faktisk lige det samme, som den mønstre, vi så på den der hjemmeside. Så det betyder, at det går fint. Vi skal bare fortsætte på den her måde, og så lave dem så stort, som vi gerne vil have den. Ja, så det er simpelthen bare det. Når du er færdig med dit projekt, så tager du bare garnen igennem, som du plejer at gøre. Og så er det det. Så lige til sidst, hvis du har en kæmpe lang kædemasker, som jeg har nu, den er alt for lang til mit projekt. Den kan vi bare bruge en saks, og så bare tage ud, hvad vi ikke har brug for. Det var så nemt. Husk at du ikke tager for meget ud. Som du kan se her. Hvis du kan se det. Jeg sidder nu på den sidste. Hvis jeg nu tager en mere ud, så kommer den måske til at fade ud af, så ødelægger jeg den. Så jeg tager bare den, og så strammer den. Sådan. Og så skal jeg bare hækle den, eller sy den igennem mit projekt til et gennem. Og så er det det. Held og lykke med dit projekt.